der er tilbage på Skype. Ja. For sidste gang i år, tænker jeg, sidste gang i 2020 på Skype. Ja, mon ikke. Hvis jeg havde sagt til dig for et år siden, at vi to vi skulle lave så mange interviews over Skype i 2020, så havde du troet, jeg var sindssyg, ikke? Jo, det er nok noget i den stil, det vil jeg tro. Hvordan bliver det at sige farvel til det her år, Niels? Jamen det er jo med blandede følelser. Altså der er ingen tvivl om, at vi ville jo gerne kunne sige farvel til det, og så sige, at nu er alt det her med corona, som jo har betydet rigtig meget for os, nu er det overstået, og så starter vi på en frisk i 21. Det kan vi jo ikke forvente. Der vil stadigvæk være en masse restriktioner formentlig, og uden fans på stadion og sådan noget, ikke? Men jeg synes generelt, at 2020 har været godt år, det har været spændende år, og jeg synes egentlig, at vi er kommet langt i forhold til det, vi gerne ville. Og så kan man sige, at altså 2021 skal vi prøve at arbejde videre og gøre os endnu stærkere. Hvis vi lige starter med det sådan mest aktuelle, så sluttede I jo af med en sejr i Horsens. Hvor meget betyder det for den fornemmelse, du går på ferie med? Ej, men det betyder meget. Altså det gør det her, fordi der er, altså det der med at gå det sidste indtryk, hvor du har fået en sejr, den forskel, der er på at have 24 point og 27 point efter 13 kampe, synes jeg på en eller anden måde bare er stor. Fordi at vi jo ligesom arbejder efter at nå op omkring de her 30 og gerne lidt mere end 30 så hurtigt som overhovedet muligt, så vi ligesom kan få lukket den her top 6 usikkerhed af så hurtigt som overhovedet muligt. Det er sådan set vigtigt for os, og der skal vi vel have et par 30 point eller noget deromkring, vil jeg tro. Så der er stor forskel på at gå på ferie med 24 og 27, og det giver bare en anden fornemmelse, når du går på ferie med en sejr, selvom at det bestemt ikke var nogen skøn oplevelse op i Horsens, men det vidste vi egentlig godt på forhånd, at det ville blive noget grimt slåskamp, luftkrig og alt muligt andet. Det var også som om, at fansene godt vidste, at der var i hvert fald nogen, som tænkte, at de havde brug for lidt sådan moralsk opbakning. Også når de kom ind og stå på tribunen. Altså, hvordan oplevede du hele den dag med der var jo det første fyrværkerishow, da I kørte fra Brøndby, og det var jo også en anderledes optakt, fordi I ikke kunne få lov at tage på hotel? Ja, det var meget speciel dag. Altså, først og fremmest var det jo fantastisk, det som vores fans havde lavet med, at de tog afsked med os herude i Brøndby med fyrværkeri, og så tror jeg, da vi nåede til Ringsted, der stod de også inde på en mark, kunne vi se fra motorvejen, med banner og festfyrværkeri, og så var det jo et inferno, da vi kom derop, med en masse fans, der stod, og også under kampen var der noget, og det betyder rigtig meget, at vi mærker den opbakning, og ikke mindst for spillerne, at de mærker, at det her det er noget, der betyder rigtig meget for rigtig mange mennesker. Så det giver jo sådan en eller anden fællesskab og samhørighed i forhold til vores fans, som vi jo selvfølgelig lige nu er længere væk fra, end vi har været tidligere på grund af alle de her corona-ting. Så det var rigtig fint, og det var en anderledes tur. Den var meget kort. Vi mødtes ude i klubben der omkring klokken 3, og så spiste vi det, vi kalder vores pre-match-meal. Altså deres sidste måltid inden kampen spiste vi herude, og så kørte vi jo direkte til stadion og klædte om og kiggede ud og varmede op. Så der var ikke noget med at hvile på hotel eller dagen før. Så det var meget specielt, men jeg synes, spillerne de håndterede det rigtig godt. Og vi skal tale lidt mere sådan holdets udvikling generelt lige om lidt mere. Jeg husker, tænker, hvad har været højdepunkterne for dig i 2020? Du må selv egentlig bestemme præmissen. Ja, tak. Jamen, det var da dejligt. Ja, altså det er et meget godt spørgsmål. Altså hvis vi sådan taler resultater, så synes jeg jo, at det i virkeligheden var, at vi fik kvalificeret os til top 6 i den sidste sæson sådan relativt tidligt. Altså jeg kan huske den der kamp, vi skulle spille over i Odense, den allerførste efter opstarten, hvor vi jo alle sammen sådan gik lidt og tænkte, hvad det er det her for noget, og hvor står vi henne som hold, fordi vi havde sagt farvel til mange spillere. Altså vi fik en sejr derovre, var super, super vigtigt for os. Så synes jeg jo, i den her sæson af vores kamp mod FCK inde i parken, hvor vi henter en sejr i overtiden, står jo også som et højdepunkt, sådan rent resultatmæssigt. Så har vi sat nogle gode stimer sammen, synes vi, her i efteråret. Og så er det klart, at altså noget af det, man tænker på, er jo også, altså nogle af de unge spillere, som, og det er ikke kun de unge, fordi det er også de ældre, der har udviklet sig, men man kan sige, den udvikling, som nogle af de unge har taget, og
alle de priser, der er tilfaldet i oppe, det er jo næsten ikke til at rumme. Så det er jo også noget godt noget at tænke tilbage på, synes jeg. Mit personlige højdepunkt, det var faktisk selvfølgelig også derby-sejren. Ikke? Nu er jeg også en af de få, der fik lov til at overvære det inde på stadion. Mm. Men FC Nordsjælland-kampen, den første kamp i sæsonen, altså den der anden halvleg er jo sådan blevet ret definerende for alt det, der er kommet efter. Fordi jeg kan da huske, at jeg sad og tænkte, da første halvleg var færdig, åh gud, skal det blive sådan en sæson? Ja, det er rigtigt. Det betød også rigtig meget for hele selvforståelsen i truppen, at vi kunne komme tilbage. Altså, vi synes jo ikke, dybest set, da vi sad nede i pausen i den kamp, der synes vi jo ikke, at vi havde været så dårlige, som vi absolut skulle være bagud 2-0. Men det var vi bare lige pludselig. Sådan er fodbold nogle gange. Men så kom vi ud med et ekstraordinært, synes jeg, udtryk i anden halvleg og en anden måde at gøre tingene på, som lykkedes for os. Så det er klart, altså der er mange måder at vinde fodboldkampe på, men de der kampe, du vinder i overtiden, er jo helt specielle og giver noget mere end bare 3 point, faktisk. Ja, og hvis du så skal se på holdets udvikling også sådan rent, altså hvor tilfreds er du med, hvor langt du er kommet siden den der januardag, tror jeg det var, hvor I sad nede på træningslejren og kiggede på hinanden og sagde, nu er der ikke nogen wheelchair, nu er der ikke nogen kejser, nu er der ikke nogen mutter, nu er det jer. Ja, men et langt stykke hen ad vejen er vi egentlig ret godt tilfreds. Altså, det er klart, som træner, der er det primære er jo, at du skal skabe nogle resultater. Og der synes vi egentlig, at vi har leveret ganske fint, hvis vi kigger på de point, vi har fået igennem hele 2020. Så ligger vi jo nummer 3, tror jeg, siden med AGF, og så Midtjylland har en 7 point mere end os. Ikke? Så på den måde har det været rigtig fint. Så har det jo været en bevægelse i nogle bølger i vores sæson, hvor det jo klart, at vi gik ind, altså i året, hvor vi gik ind til i foråret der, efter det her transfervindue, du selv nævner, hvor vi gik ind og tænkte, vi kommer nok ikke til at score lige så mange mål, som vi har gjort tidligere, og vi er nødt til at forsvare os lidt bedre. Så blev slutspillet jo, og hele foråret blev meget et spørgsmål om, at vi blev rigtig dygtige til at forsvare. Og så synes jeg jo, at vi i den nye sæson, altså som det mest scorende hold, tror jeg, vi er sammen med en enkelt anden klub, muligvis AGF, har fået lagt noget på i forhold til at kreere chancer og score mål igen, men selvfølgelig også lukket lidt ind i den anden ende. Men jeg synes, der har været en udvikling i forhold til det offensive udtryk, hvor jeg synes, vi er blevet bedre. Der er stadig meget, vi kan lægge på i forhold til vores spil med bolden, synes jeg. Så har der jo været en enorm udvikling hos enkelte spillere, synes jeg. Altså både de unge, men der er jo også, altså jeg bliver ved med at fremhæve en Michael Ure, der jo er vokset enormt og har en enorm betydning for os nu, men også en Anthony Young, som jo synes jeg har spillet 2020 på et ekstremt højt niveau. Så jeg synes, der er mange spillere, der har udviklet sig, og man kan sige, at det spillemæssige udtryk afhænger også meget af, hvad det er for nogle spillere, jeg prioriterer at spille med. Og jeg plejer sådan lidt at dele dem op i, altså sådan sat meget på spidsen, sådan meget 20 bankspillere, hvor det er en fordel, at det går hurtigt frem og tilbage. Og så den anden gruppe af spillere, som er mere flow-spillere, hvor vi holder mere gang i spillet. Og der har vi jo, må vi sige, både fordi jeg har valgt det, men også lidt på grund af skader, spillet med relativt mange sådan dynamiske farts, altså spillere med fart, og hvor der drager fordel af, at kampen er lidt åbne, og det går lidt hurtigt frem og tilbage. Og derfor har det jo også nogle gange spillemæssigt været sådan lidt indianerbold, men vi har også profiteret af det, tror jeg. Ja, for det er vel også noget med, at de her spillere, som du nævner, der har leveret godt, det kan være Ure, det kan være Jobbe, det er jo også nogle af de spillere, som trives godt i at spille også på omstillinger. Ja, det er det. Og det er jo, altså det er jo det, man skal forstå, og det forstår man selvfølgelig godt, men som en træner har du jo, altså din vigtigste opgave, det er jo at få det maksimale ud af dit hold og dine spillere. Og det synes jeg er noget af det, vi egentlig er lykkedes med, det er egentlig at få spillerne til at spille på deres spidskompetencer. Og også placere spillerne i nogle positioner, hvor de er allerbedst. Vi kunne sagtens have spillet med Jobbe som angriber og har gjort os lidt mere kompakte på vores midtbane. Nu har vi valgt at spille Jobbe der, fordi vi dybest set synes, han er bedst der. Vi kunne også have valgt at spille med Anthony Young ude på en venstre bak, specielt her i de sidste kampe, hvor vi, altså efter at Blas blev skadet, vi kunne også have gjort det, inden vi fik Blas noget, kun desværre en meget kort optræden, men vi ser bare, at Tony er allerbedst i tremandsforsvar i den der venstre side.
Så der er nogle ting omkring vores spil, og det er klart, at når vi har to angriber, som vi har brugt meget med både Hedlund og Ure, nu gik Pavlovic jo desværre relativt hurtigt i stykker, som har deres styrker i at løbe med modstanderen og få bolde i bagrum, så vil det jo være lidt tåbeligt, i hvert fald hvis vi gerne vil vinde fodboldkampe, hvis vi hele tiden skal spille dem i fødderne. Og sådan nogle ting, altså det er klart, at man må jo som træner prøve at få det maksimale ud af de spillere, du har, og spille på en måde, som gavner dine spillere. Det betyder ikke, at vi ikke har nogen yderligere ambitioner i forhold til vores spil, men det er der, vi er lige nu, og det er jo det, der skal være, vi skal have lagt yderligere på. Men er det også, altså, kan det også have noget at gøre med, at der er i Brøndby sådan en evig dualitet mellem udvikling, proces, selvom det flyver, og så resultater på den anden side. Altså, de to ting står og trækker i hver sin side, og så lander man et sted midt imellem, eller hvordan er din oplevelse af det? Ja, men der er ingen tvivl om, at vi har jo ikke nogen fribillet herude i Brøndby, det skal vi heller ikke have. Altså, vi kan ikke, som nogen andre klubber kan, sige, at nu betyder det ikke så meget med vores resultater. Altså, det er der ikke nogen klubber, der vil sige, at de kan sige. Men der er bare nogle klubber, der har nemmere ved at sige det, end andre klubber. Og i Brøndby har vi ikke nemt ved at sige det, og i FCK har man heller ikke nemt ved at sige det, og i Midtjylland har man heller ikke nemt ved at sige det. Og derfor så er vi jo tvunget til, og det er fair nok, fordi vi er den klub, vi er, og sådan synes jeg også, det skal være. Vi er jo tvunget til hele tiden at levere resultater, og derfor har vi jo også sagt tidligt, at de her forandringer og relativt store forandringer, vi laver på rigtig mange parametre i klubben, og har gjort over det sidste år, at de må ikke komme på bekostning af de sportslige resultater og de sportslige ambitioner. Så derfor bliver det jo nogle gange lidt et kompromis. Altså hvis der var nogen, der sagde til mig, Niels, nu har du de næste 8-10 måneder til bare at udvikle dit hold, og du skal ikke tænke på, hvilke resultater du skaber. Altså det er en utopisk verden, men hvis nu det var tilfældet, så havde vi nok også grebet nogle ting an på en anderledes måde, end det vi så rent faktisk har gjort. Men jeg er nu egentlig tilfreds med, at der bliver stillet krav, og der er forventninger om, at vi skal skabe resultaterne, fordi jeg synes jo, altså i bund og grund er det jo det, det handler om. Og jeg tror jo også, at udviklingen kommer med resultaterne. Ja, fordi det er i hvert fald det, når jeg taler med mange af spillerne i truppen, så taler de rigtig meget om en opbygget vinderkultur. Og jeg kan huske, at jeg talte med, jeg tror det var Mensa i sommer, som fortalte, at der hen over foråret skete et eller andet med de unge spillere, hvor de gik fra, at det var vigtigt for dem selv at score et mål og lave en lækker dribling til at se, okay, men det er holdet først. Og så ligesom, altså, kan du sætte lidt ord på den udvikling? Ja, men det er der ingen tvivl om. Altså, man kan sige, at der er mange af de unge, og sådan er det jo at være unge. De skal jo lære, hvad det vil sige at spille voksenfodbold på alle parametre. Der var vel, altså, de unge var vel, da de kom op. De har jo et stort potentiale, og de er rigtig fint udviklet nede i vores masterclass, men det er klart, at de skal også lære at forstå, at fodbold handler ikke altid om, hvad jeg gør, eller hvor godt det ser ud. Det handler om det, der er på bundlinjen. Og der synes jeg, at de unge spillere, og der har vi jo også haft en Bent Christensen Turbo, som har arbejdet meget med dem, har fået flyttet dem i en mental retning, i øvrigt sammen med nogle af de etablerede spillere i truppen. Så jeg kan prøve at høre her, altså det er jo, vi er her af to årsager. Vi er her egentlig ikke for sjov, vi er her, fordi vi skal vinde nogle fodboldkampe, og vi er her, fordi vi skal udvikle os. Det er de to parametre, som vi bygger hele vores hverdag på. Det er vores motto. Jeg er her for at udvikle, og for at vinde og for at udvikle. Og det skal man som ung spiller forstå. Omvendt er der jo også noget dejligt i at få nogle unge ind, som er lidt mere ubekymrede, og som ikke hele tiden tænker, hvad nu hvis det går galt, men bare spiller derudad. Men jeg synes, de unge har taget nogle store skridt i forhold til at blive endnu mere professionelle og få opbygget en professionel hverdag og blive bevidste om, hvad er det egentlig, det kræver for at tage det næste skridt. Og nu har det jo faktisk på nogle punkter været lidt overvældende, så mange unge spillere, der har taget det her skridt i den her sæson. Altså, det er vel ikke noget, vi skal forvente, sker hver sæson fremover. Altså, sådan, hvordan kommer den her indslusning til at blive nu, og hvordan arbejder du med det allerede nu? Med din, altså med næste kul? Nej, altså det
Altså man kan sige, at vi skal nok ikke forvente, at vi lige til næste sommer, så hiver vi 4 nye op, som så skal ind og spille også, og så spiller vi med 10 af vores egne unge. Altså sådan er det jo heller ikke. Så nemt er fodbold jo ikke, og så nemt er talentudvikling jo ikke. Men vi skal jo arbejde os hen imod et sted, hvor vi, altså vi skal være et sted som klub, hvor vi kan sige, at der sådan er gang i møllen hele tiden, og den ruller. Sådan at når vi på et eller andet tidspunkt, forhåbentlig, hvis jeg kan tillade mig at sige det, skal sælge Joppe til et godt beløb og til en højere hylde, at så har vi den næste, der står klar, og det samme med Frendrup og hvem det nu ellers måtte være, at vi så hele tiden har nogle afløsere klar internt, så vidt det er muligt i hvert fald. Det er jo det, vi skal arbejde hen imod, og der er yderligere spillere i Masterclass, som jeg synes banker sig på, og som vil komme til at være mere og mere med i løbet af foråret. Men det kul, vi har lige nu, er jo selvfølgelig et rigtig fint kul, og vi kan ikke forvente, at vi, ligesom vi gjorde for et år eller halvanden siden, lige kan tage 4 op, der bare lynhurtigt kan gøres klar. Jeg kan huske, at da CV han tiltrådte, så talte han rigtig meget om at aligne ned igennem ungdomsafdelingen, også i forhold til førsteholdet. Hvordan har du opfattet, eller oplevet det arbejde med ligesom at aligne ned igennem, og hvordan sørger du for også at holde dig opdateret på det, der foregår i masterklassen? Jeg ved, at du ser nærmest samtlige hjemmekampe ude på stadion. Jeg synes også, det er en af de områder, altså man taler meget om, at vi har lavet store forandringer. Vi har lavet det i spilletruppen, og vi har lavet også nogle forandringer for spillerne i hverdagen. Men en af de meget store forandringer, vi har lavet også, som jeg ser det, det er jo, at vi har fået en ekstremt tæt connection mellem Superliga, dagligdagen, setupet, truppen og så vores masterclass. Så vi er jo i tæt kontakt med dem hele tiden, og vi har ugentlige møder med dem, hvor vi drøfter, altså for eksempel har vi et ugentligt møde om torsdagen, hvor vi går hele paletten igennem og siger, hvem skal spille på U17, og hvem skal spille på U19, og hvem skal spille Superliga, og hvem skal spille reserveholdskamp om mandagen, hvis der er det. Og så ser vi jo både hinanden træne, men vi ser også hinanden spille fodboldkampe. Så jeg synes, at og sådan en alignment kommer jo kun, hvis vi har en tæt, kan man sige, dialog og connection i dagligdagen, så vi hele tiden kan drøfte de enkelte spillere og sige, hvor står vi henne, og hvem er den næste, og hvem er det, der har behov for et spark i røven, eller et klap på skulderen, eller hvad det nu måtte være. Så jeg synes, vi har et meget fint og et meget tæt samarbejde med Masterclass. Jeg tror også, det er forudsætningen for, at spillerne kan være klar hurtigere, og det er simpelthen, at vi overfører, kan man sige, den viden, vi har i forhold til, hvad det er, der skal til. Og igen spiller Bent Lund som transitionstræner en stor rolle i forhold til alt det arbejde. Hvordan har du oplevet alt det her? Nu er det ikke, fordi jeg kommer til at spørge dig om det spørgsmål, du blev spurgt om i Mixzone så mange gange, for jeg hører det selv hver søndag. Men hvordan har du egentlig haft det med, at det plejer at være profiler, der er et halvt år til udløb, så fylder det meget i pressen. Det har vi oplevet herude 100 gange. Pia i Julsager og Kaiser senest. Altså, det er ikke nyt. Men hvordan er det for dig, at det lige pludselig er dig, der er i fokus, altså så massiv fokus for det med din kontrakt? Jamen altså, jeg synes egentlig ikke, det er noget problem. Altså, jeg synes egentlig heller ikke, det er overraskende. Altså, fordi det er klart, at Brøndby er en stor klub, og det er en interessant klub, og det er interessant, hvem der træner Brøndby, og hvem der skal være træner i Brøndby. Det betyder ikke, at jeg godt kunne have tænkt mig at have været det foruden, fordi altså, jeg synes dybest set ikke, det er det, der skal være fokus på. Den slags spørgsmål er jo noget, de håndterer internt. Men jeg respekterer det, og jeg forstår, at der er en interesse omkring det. Det kan ikke være anderledes. Det må man acceptere. Og jeg synes ikke, at det på nogen måde har virket forstyrrende. Altså, vi har jo også haft en situation her de sidste 14 dage eller 3 uger, hvor der også har været spekulationer om Retor og med Horsens. Og vi bruger faktisk ikke et sekund på det inde på trænerkontoret. Altså, det gør vi faktisk ikke, fordi jamen, det er bare sådan, det er. Og det skal vi kunne håndtere og så have fokus på det, de opgaver, vi har i dagligdagen. Hvad kan du tage med fra det her 2020? Hvad har du lært af det her, udover at være herregod til at skype? det er jeg blevet dygtigere til, vil jeg sige.
Men der er så mange ting, synes jeg. Altså, jeg synes, der er mange ting. Altså, en træners udvikling er jo, som jeg ser det, altså det, man lærer som træner, har jo, altså det lærer man meget sådan i dagligdagen. Og ved at have nogle træninger, hvor man prøver nogle ting, og spille nogle kampe, hvor man pludselig oplever noget nyt, eller skal forberede sig til en kamp. Det er ikke sådan, at man på den måde sætter sig på skolebænken, ligesom man gør i andre uddannelser. Og så bliver man... Jeg ved ikke, så læser man en masse bøger, og så bliver man læge. Ja, man er mega klog til noget. Jamen altså, sådan er det ikke. Altså, det er meget learning by doing, og det er meget med erfaring at gøre. Og derfor ser man jo også, at der er mange trænere på de store hold, der faktisk er oppe i årene. Fordi man hele tiden lærer noget nyt. Så for mig er udvikling, og det jeg har lært, er også meget det, der foregår i dagligdagen. Samspillet med spillerne, i samspillet med de øvrige trænere, i samspillet med hele staben. Altså det er egentlig det, jeg synes, den største udvikling egentlig foregår. Og derfor synes jeg egentlig også, at jeg er en meget dygtigere træner i dag, end jeg var for et år siden. Sådan tror jeg egentlig, jeg kan sige, hver gang der er gået en måned, så har jeg også lært nogle nye ting. En af de mere overordnede ting, det er ikke nyt for mig, men det er jo, at altså, vigtigheden af, synes jeg, at man prøver at optimere de spillere, som man har i forhold til at give dem de bedste forudsætninger for at præstere. Det kan lyde meget simpelt, men altså, det er noget med ikke at tvinge igennem, at en eller anden spiller skal spille et eller andet bestemt sted, hvis det i virkeligheden viser sig, at han har nogle kompetencer på et andet område. Altså være åben over for det. Jeg synes, Andreas Brugs på højre vingbak er et godt eksempel. Egentlig også Jobbe som 8'er, synes jeg også er et godt eksempel på at tage noget, hvor man egentlig måske i starten tænkte, det går nok ikke, fordi så bliver vi tynde på vores midtbane rent defensivt på en tremands midtbane. Men det gik jo alligevel. Pludselig så skal Frendrup ud og spille højre vingbak. Og lige pludselig så må vi den ondt lyn med lad Hedlund spille venstre vingbak i 45 minutter. Men det der med, at man ikke ser begrænsningerne, men prøver at se mulighederne i de spillere, vi har, synes jeg også har været en vigtig ting, faktisk. Og så lige til allersidst, fordi jeg kan huske, at da vi skypede sammen i, var det i marts eller april eller sådan noget, der talte vi også lidt om det her med, hvor altså, du brugte i hvert fald noget tid dengang også på sådan der, kigge lidt ud, hvad kan man blive inspireret af nogle andre steder fra. Det ved jeg, I gør hele tiden, men du havde mere tid til det dengang, tænker jeg. Men hvor, altså, er der nogle nye inspirationskilder nu? Vi talte om Atalanta dengang, selvfølgelig også Liverpool. Er der nogle nye sådan bevægelser eller hold, som du lurer lidt på? Nej, altså det er også sådan lidt i den samme boldgade. Altså vi har også kigget lidt på Leipzig rent faktisk. Altså nu ved jeg godt, der er mange følelser omkring det projekt dernede, men nu jeg kigger jo kun på spillestil. Du kalder dem bare Leipzig. Ja, okay. Jeg kalder dem Leipzig. Fordi de også har nogle spændende ting, og vi kigger jo efter de klubber, som har sådan det der spillemæssige udtryk, som vi også gerne vil have, selvom vi også prøver at justere lidt på det, men altså, det er jo hold, som kan være styrende og sprudle fremad og spille offensiv fodbold, skabe chancer, score mål, men samtidig også turde gå højere op i et pres og være mere aggressiv i presset. Det er jo de klubber, som vi kigger på. Vi er også meget inspireret af de klubber, som sådan lader altså spillerne, altså jeg har nær sagt, sådan flyde lidt rundt, altså at positionerne ikke bliver så faste. Der kan være ulemper ved det, fordi så kan der jo gå noget af strukturen. Vi har for eksempel gjort det meget med Anthony Young, altså ikke bare den der frygtelige pokalkamp, vi tabte til Amager, men generelt så vil man jo se, at han har en meget fri rolle offensivt til at gå højere op i banen og til at lægge sig ind i midten og altså sådan nogle ting der, så det bliver lidt mere flydende, så det bliver sværere for modstanderen at dæmme op for. Det, hold, der spiller på den måde, lader vi os også inspirere af, fordi vi synes, det giver nogle grude i spillet, som gør det interessant at arbejde med, og også er en udfordring for spillerne. Det er faktisk også interessant, fordi noget af det, hvis jeg tænker, hvor jeg synes, Brøndby har rykket så meget i løbet af 2020, så er det særligt faktisk, hvad kalder man det på trænersprog, fase 1, hvor jeg synes, ja, vi er blevet bedre til at spille os
spille os ud af fase 1, hvor jeg synes, der var en periode, hvor vi havde lidt svært ved at spille meget til siden og baglæns ned i den bagerste kæde. Ja, men det synes jeg også, vi er blevet meget bedre til, og det hænger sammen med flere ting, både at vi har nogle lidt bedre positioner for spillerne fremme, men faktisk også en lille bitte ting, som det vi kalder punkteret pres, altså det vil sige, at når specielt vores sidestopper, når de har bolden, og der kommer et pres op imod dem, at de så nogle gange faktisk tager bolden og går forbi presset. Altså, fordi nogle gange, når de der presspillere kommer op, og de sprinter op, altså kan du lave en lille kortfinte, og så lige accelerere en lille smule, så er du forbi, og så er du pludselig op på midtbanen, og så kan du skabe et overtal deroppe. Det er sådan nogle små ting, som jeg faktisk også synes, vi har fået lagt noget på i spillet. Men nu der er mange ting, vi stadig kan gøre bedre. Ja, vi tager en, lad os tage en længere snak om det i Brøndbylyd i januar, tænker jeg, hvor vi også kan se lidt fremad for, hvad der skal ske i 2021. Du må i hvert fald have en rigtig dejlig jul og godt nytår, Niels, og så glæder vi os til et spændende 2021. Ja, men tak i lige måde, Nana. Også god jul og godt nytår til dig, og i øvrigt til alle dem, der finder på at lytte på det her på et tidspunkt.